godt billede. Charmerende. Man kunne se hendes patter. Det skal jeg have. Jeg mangler bare lidt elegant billede. Ja, det skal jeg lige have et billede af. Gør det lige igen. Thank you. Thank you, please come again. Thank you, come again. Smager ketchup. Så bare tage et billede af mig. Martin, hvad skulle den ned for? Nok brændt. Nej. Giv det lidt mere. Hun vil have sort brød. Hun skal have Gå cooling. væk! Cooling til hårpuling. Nej, det blev faktisk meget godt. Delte meninger. Men du smiler da. Wow. Jeg tror altså noget af kullingen er færdig. Er coolingen færdig? Så er der lagt op til hård cooling. Stiv pik og hård kuling. Yes. Han sidder og skider. Jeg lægger en kage på græsset. Puhe. Puha. Martin, du giver kage. Nemlig. Bare ikke de kager, du selv laver. Nok brændt. Ja. Den er varm.